18. etape af vores Tour de France. Det er den sidste bjergetappe. Det er til gengæld den tredje i træk. Det vil sige, at der er rigtig mange ryttere, som der er trætte. Det er sidste chance for at lave op på noget i klassementet for de ryttere, der ikke er så gode til at køre enkeltstart. Men jeg tror, der kører et udbrud hjem. Bjarne Riis vandt i 1996 på toppen af Hotakam. Jeg tror, hans polske rytter, Rafał Majka, gør det i år.